være her med dig. Det var godt. Ja, mit navn er som sagt Agnes Ringer, og jeg vil fortælle lidt om det at være patient på den rigtige måde i dag. Og det vil jeg, fordi at, som Mikkel også sagde, så har jeg lavet et PhD-projekt i psykiatrien, hvor jeg har undersøgt mødet mellem patienter og medarbejdere i psykiatrien. Og især sprog, altså sproget i mødet. Og også ud fra en forståelse af, at, at det med brugerinddragelse, det er noget, som begynder at være vigtigere og vigtigere i psykiatrien. Man taler meget om at inddrage brugerne. Så jeg har undersøgt sprog og brugerinddragelse, og hvordan det hænger sammen. Og måden jeg har gjort det på, er at jeg har lavet feltarbejde ude i psykiatrien. Jeg har været på en lukket afdeling og i distriktspsykiatrien, hvor jeg har været med i dagligdagen og siddet med i, til lægesamtaler, sygeplejerske samtaler sammen med patienterne. Jeg har været med i mange uformelle sammenhænge også, hvor jeg har siddet med i, i frokoststuen, på afdelingen eller ude i rygerummet med patienterne. Og det ved alle dem, der har været indlagt, at det er et meget, meget vigtigt sted, det her rygerum, fordi det er der, det sker. Det er der, ligesom man kan sidde lidt adskilt fra, fra medarbejderne som patient, og så kan man snakke om det, som sker i ens liv. Ja, og jeg skal sige, at jeg bruger betegnelsen patient i min afhandling, og også i det her oplæg. Og når jeg gør det og ikke bruger for eksempel betegnelsen bruger eller andre betegnelser, så er det fordi, at jeg ser det her med patient, det er ligesom en kategori, kan man sige, som man kommer ind i, når man er i psykiatrien. Fordi at det stadigvæk er det mest almindelige ord for brugere af psykiatrien, så derfor bliver det også det ord, jeg bruger. Men ja, hvis vi kan... nu faldt den her. Det var ikke godt. Nå. Men en helt... Nu prøver vi det. En helt grundlæggende præmis, kan man sige, eller noget helt grundlæggende, som jeg har fundet i min afhandling, det er, at patienterne navigerer aktivt i psykiatrien. Og det vil sige, at det kan virke ret banalt, men der er generelt en tendens til, at man ser psykiatriske patienter som nogen, som behandlerne gør noget ved. Kan I klare mig det? Som noget, som behandlerne gør noget ved. Også i de her diskussioner omkring brugerinddragelse, så er det stadigvæk sådan, at det er en patient, som skal inddrages i behandlingen. Så patienterne bliver også gjort til nogle, hvad skal man sige, til objekter i den forstand, at det er nogen, som får behandling eller bliver inddraget. Men det, som jeg så har fokus på, det er, at når man kommer ind i psykiatrien, når man ligesom kommer ind og bliver psykiatrisk patient, så forholder man sig meget refleksivt og strategisk til psykiatrien. Og man forholder sig meget til de forventninger, som ligger i psykiatrien, til hvordan man skal være for at være en god patient. Så man overvejer meget, hvordan er det, jeg skal være i det her rum? Hvordan er det, jeg skal tale med en læge, med en sygeplejerske osv. Og det, at navigere i psykiatrien, det kræver rigtig hårdt arbejde. Det er det, jeg har fundet. Fordi at der er nogle implicite normer i psykiatrien. For hvad det tæller som troværdigt og utroværdigt, kan man sige. Og hvad det tæller som problematisk eller ikke problematisk. Og de normer, de bliver meget sjældent i tællesat, så de ligger implicit i mødet mellem patienter og medarbejdere. Og det er nogen, som patienterne gerne skal lære at forholde sig til. Og et gennemgående tema i datamaterialet, som i mit datamateriale, det er især fortællinger og definitioner om, hvad det vil sige at være psykisk syg. Så det er det, som jeg har fokus på. Det vil sige, hvad er det for nogle normer og forventninger, som ligger til, hvornår man anses for at være psykisk syg, og hvornår anses man for at være syg på den rigtige måde. Lige præcis det med at være syg på den rigtige måde, det er en af de normer, som jeg så beskriver i afhandlingen. Og det hænger meget sammen med den nuværende kontekst, som psykiatrien er i. Fordi at de sidste år har vi set i psykiatrien, at der er sket en udvikling, hvor man tidligere, for lang tid siden, havde fokus på det her med, hvad skal man sige, lange forløb, store anstalter, hvor det var stabilitet, og patienterne var der i årevis. Så er det nu meget mere fokus på effektivitet og effektivisering. Patienterne skal meget hurtigt igennem psykiatrien. Og det skal være korte forløb og effektive. Og det skaber så en kontekst, hvor medarbejderne lidt er nødt til at være på udkig efter, hvornår man er syg nok
til at kunne blive. Og hvornår man, med andre ord, hvornår man er rigtig syg, og hvornår man kan udskrives. Så medarbejderne er nødt til at kunne forholde sig til, hvornår kan vi udskrive patienterne. Og rigtig mange patienter fortalte også mig om det her med, at før ligesom, at det kunne blive ved med at få behandling, hvis de ønskede det, så var det et krav, at det ligesom skulle overbevise om, at de var rigtig syge. En patient fortalte for eksempel, jeg læser op her, jeg havde en følelse, det er det, jeg kalder Hanna i min undersøgelse. Hun sagde, jeg havde en følelse, at når jeg blev indlagt, jamen så er jeg næsten bange for at rive mit hår ud og se ordentligt ud i tøjet, fordi så kan de ikke forstå, hvor syg jeg er inde i. Det er ligesom om, de forstår kun det, de kan se. Altså hvis man skærer i sig selv, eller hvis man er aggressiv eller sådan noget, så lægger de mærke til det. En anden patient sagde, det er ligesom om, man skal overbevise dem om, at man er syg, imens at du skal have hjælp. Så man er bange for at være glad, man er bange for at have en god dag, fordi hvad nu hvis de ser det, og så tænker, så har hun det fint. Så det som begge de her patienter lægger vægt på, det er det her med, at der er ikke nok at fortælle om det, at man har det skidt for at få hjælp. Det er ikke nok for at fortælle om alle hans problemer, men det kræver en form for synlighed. Det siger begge to, at det skal kunne ses på en eller anden måde. Man skal ikke have for pænt tøj på, man skal ikke røge hårdt for pænt ud, og man skal også prøve på at lade være med at smile eller grine for meget, for at kunne blive opfattet som den her, som er rigtig syg. Og det betyder så også, at patienter, som ikke synliggør deres problemer på en måde, som bliver opfattet som troværdig, de risikerer at opfatte som nogen, som ikke er rigtig syg. Og dermed så risikerer de også at blive udskrevet, måske langt før de egentlig er klar til det. Og for mig så var det meget interessant. Da jeg startede mit feltarbejde, så begyndte jeg at snakke med nogle medarbejdere, og så sagde de faktisk alle sammen, en efter en, jeg kan bedst lide at arbejde med de patienter, som er rigtig syge. Og for mig så var det ikke rigtig tydeligt, hvad de mente med rigtig syge. Fordi at det var ikke et spørgsmål om diagnose for eksempel. Men i stedet, de udpegede simpelthen nogle specifikke patienter, som blev vurderet som dem, som var rigtig syge. Og det var sådan, jeg gik sådan lidt og forstod ikke helt, hvad det var. Men så begyndte jeg at undersøge det lidt nærmere. Og der var nogle fællestræk mellem de her patienter, som blev udpeget og opfattet som rigtig syge. Og det var især det, lige præcis som Hanna og Susanne var inde på i den sidste slide, så var det der med, at det er patienter, som ikke kunne fortælle om deres problemer. De formår på en eller anden måde at synliggøre dem på sig selv. Men, og det her er helt afgørende, de doserer samtidig den her synliggørelse. Det vil sige, at de viser ikke, de synliggør ikke hele tiden, og heller ikke for alle. Fordi at hvis man kommer til at ligesom overdrive de her symptomer, for eksempel ved at skære i sig selv hele tiden, og vise det for alle mulige uden at skjule det, så bliver man meget hurtigt opfattet som en, som overdriver, og som skærer i sig selv, fordi man overdriver. Og dermed ikke som at man så er rigtig syg, så er det ikke at man skærer i sig selv, fordi man er syg, men fordi man overdriver. Så, eller fordi man gør det for at få opmærksomhed, mener jeg. Undskyld. Så det bliver opfattet som at man gør det for at få opmærksomhed. Så dermed kan man sige, at det at overbevise patienter om det her med, at man er en rigtig syg, det kræver en hårfin balance mellem synlighed og usynlighed, mellem at man skal synliggøre og ikke synliggøre. Og det er en af de normer, kan man sige, som man så er nødt til at forholde sig til. Hvordan placerer det her sig så i forhold til spørgsmål om brugerinddragelse og det, man ønsker i psykiatrien, at inddrage brugernes perspektiver i højere grad? For det første kan man sige, at forståelsen af den, der vurderes som rigtig syg, det sker på baggrund af en social forhandling, som bygger på nogle normer og nogle forventninger til, hvordan man skal være. Så det er ligesom ikke nogle objektive kriterier for, hvornår man anses for at være rigtig syg, og hvornår man ikke gør. Men det handler meget om medarbejdernes forventninger, forståelser, og patienternes også evner til at kunne navigere i det, og kunne vise, at man trænger til behandling. Og derfor så kan man også tale om det her med, at det at være rigtig syg, er også at være syg på den rigtige måde. Men det som så sker er, og det som jeg også fik øje på, at ikke alle patienter er lige gode til at aflæse de her normer og de her forventninger. Og de risikerer så ikke at blive hørt i deres ønske om at få hjælp. Så selvom de har et ønske om at blive i behandlingen, så bliver det vurderet, at de ikke er tilstrækkeligt syge. Og det med normer og forventninger, det bringer også videre til den næste norm, som jeg kalder at tilegne sig psykiatriske forståelser. Og her vil jeg egentlig starte med en case,
Og det er en patient, som jeg har interviewet, som jeg kalder Frederik. Og jeg siger det, så holder jeg det meget for mig selv, kalder jeg det. Og Frederik, han blev opfattet som en rigtig nem patient. Det vil sige, at hans kontaktperson sagde, at det var nemt at samarbejde med ham, og at det fungerede godt. Og hun introducerede mig over for ham, da jeg lavede mit feltarbejde, som en psykolog, som laver et projekt om psykiatrien. Og han havde set mig meget sammen med hende og sammen med de andre behandlere. Og jeg sad med på et tidspunkt, mens Stine, altså han og hans kontaktperson, havde et møde, og så interviewede jeg ham bagefter. Og det vil sige, at Frederik kom lidt til at opfatte mig som en af behandlerne, selvom jeg havde sagt, at jeg var forsker, og jeg lavede det her forskningsprojekt, så fordi jeg ligesom havde været meget med behandlerne, så tænkte han, at jeg måske var en af dem. Men i hvert fald, vi startede så vores interview. Og så spurgte jeg ham, ligesom jeg spurgte i alle mine interviews, så spurgte jeg til hans liv, før han kom ind i psykiatrien. Og så sagde han, at der ikke var noget bemærkelsesværdigt i hans liv. Så spurgte jeg lidt, hvad ville det så sige, hvordan var det? Ej, der var ikke noget bemærkelsesværdigt. Så ville han så ikke uddybe. Men så begyndte han så at fortælle mig lidt om første gang, han blev indlagt. Og så sagde han, at det var fordi hans hjerne spillede et spil, og fordi han udviklede en psykose. Og så prøvede jeg så på at spørge lidt mere ind til det her. Hvad vil det så sige? Hvordan var det? Og så videre. Og hvor han kom med nogle meget afglidende svar, og ville ligesom ikke rigtig uddybe. Og på et tidspunkt sagde han også, at jeg er træt af at tale om det. Kan du ikke bare læse det i min journal? Men samtidig så kom han med små hints i de her, i de her afglidende svar, om at det måske var en anden forståelse også, om det måske var mere i den her historie, end han egentlig ville fortælle. Han sagde for eksempel også, psykose, eller hvad man nu kan kalde det. Og så sagde han, en gang var jeg ikke så glad for psykiatrien. Og så ville jeg ligesom spørge nærmere ind til dem, så kom det ikke, så ville han ikke rigtig svare. Og så aftalte vi så på et tidspunkt at holde en lille pause i interviewet. Og så tænkte jeg, jeg fik sådan en fornemmelse, at noget af det her, måske handlede om, at han opfattede mig som en i teamet, altså en medarbejder. Så derfor så tænkte jeg, at nu bliver jeg nødt til at eksplicitere ligesom min position som forsker. Og så sagde jeg, at jeg laver det her forskningsprojekt, jeg er ikke med i teamet, og det er vigtigt, at jeg arbejder ikke her, og jeg har heller ikke nogen forståelse af, hvad det tæller som sygt og ikke sygt, hvad patologi er osv. Jeg er bare interesseret i din oplevelse. Og så genoptog vi så interviewet, vi startede, og så spurgte han mig, om jeg ville høre mere om de stemmer, som han hørte. Selvom han tidligere havde sagt, at han var for træt til at tale om det. Og så kom han med en meget lang og farverig og smuk fortælling om de her stemmer, som betød rigtig, rigtig meget for ham. Det havde en stærk personlig betydning, og han så dem som noget spirituelt, en tegn på, at han havde kontakt til den åndelige verden. Og han så dem i hvert fald ikke som et symptom på sygdom, fortalte han så. Og så spurgte jeg, har du sagt det til nogen fra psykiatrien, de her ting? Og så sagde han, at det havde han ikke. Og så spurgte jeg, hvorfor ikke, og så forklarede han det sådan her. Jeg har det lidt som, at de forstår det på en måde, eller på den måde, som er en gængse forståelse. Og jeg forstår det på en helt anden måde. Og jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan forklare det sådan, at jeg ser det altså på den her måde i stedet for. Så jeg holder det for mig selv i stedet for, og så prøver jeg på at undgå at snakke med dem om det. Og man kan sige, at det var noget lidt det samme, som jeg så kunne mærke i det her interview, hvor han opfattede mig som en af behandlerne. Og det var meget frustrerende for mig som forsker, fordi man vil gerne have de her fyldige fortællinger, som man kan bruge og analysere på og sådan. Men i hvert fald, så viste det sig så, at Frederik med andre ord havde udviklet en strategi for at håndtere kontakten til psykiatrien. Og især når han ligesom var uenig i den måde, som medarbejderne forstod det, hans kontaktperson forstod hans problemer på. Og det var simpelthen, at han undlod at fortælle om sin egen oplevelse. Fordi han ligesom vidste, at han nok ikke ville kunne trænge igennem med sin egen forståelse. Og så simpelthen, hvor jeg så talte videre med ham, så vidste det sig, at Frederik, han havde forstået, han havde haft kontakt i psykiatrien i mange år. Og han havde forstået, at det fandtes noget i psykiatrien, et begreb, som er, at man kan mangle sygdomsindsigt som patient. Og han havde forstået, at de patienter, som bliver opfattet som dem, som mangler sygdomsindsigt, det er nogle patienter, som ofte bliver opfattet som vanskelige, måske som usamarbejdsvillige, eller som nogen, som man ligesom ikke helt tager alvorligt.
Och för han var det meget vigtigt, at han gerne ville liksom, inden han ville gerne blive vældig, og han ville gerne blive forstået. Så derfor så for ham var det her også en måde at beskytte sig selv imod at blive opfattet som en patient, som mangler sygdomsindsigt. Og så, ja. Og andre patienter fortalte mig også om lignende overvejelser, om hvad man kan sige for at blive hørt i psykiatrien. Og blandt andet så var der en patient, som jeg kalder Johan, som sagde til mig i et interview, buskene følge efter mig, og blomsterne og træerne, alt sådan noget, og planterne, og det skulle sandheden. Og så spurgte jeg, har du sagt det til nogen fra psykiatrien, de her ting? Ej, for helvede! Tror de, man er binde? Og så grinte han højt. Så sagde jeg, det gør det. Det skal også tilføjes, at Johan var på en lukket afdeling, mens vi havde det her interview. Så spurgte jeg, det gør det, så sagde han, hahaha, og grinte højt. Man skal da indespærres. Nej, jeg må lære at leve med, at de følger efter mig. Så det, som de her patienter så peger på, er det her med, at det ikke er alle forståelser, som er lige legitime i psykiatrien. Og at som patient er man ofte nødt til at udvikle strategier for at kunne blive hørt og opfattet som en, som kan inddrages. Og det betyder altså, at man i et eller andet omfang bliver nødt til at begrænse historien eller udforme de historier, man fortæller, så de bliver genkendelige i mødet, så man kan blive genkendt, og så det passer ind i nogle forventninger. Med andre er patienterne ofte nødt til at gøre psykiatriens sprog til deres eget, og nogle gange er det også nødt til at afvise deres egne forståelser, for overhovedet at kunne blive inddraget i behandlingen. Og det skaber så nogle dilemmaer, kan man sige. Og skal vi videre? Ja. Fordi i forhold til det her ønske, man har nu om, at man skal inddrage patienternes perspektiver. Fordi de dilemmaer, som er for patienter, er, at man er nødt til at overveje. Vi skal... Ja. Ja. Godt. Ja. At for patienterne så er man nødt til at overveje, hvordan man fremstår for at kunne blive hørt. Og det er også et spørgsmål om at lære at aflæse de her forventninger til, hvordan og hvornår man er en god patient, som man faktisk kan blive inddraget i behandlingen. Og det handler også om at definere sig selv ud fra de kategorier, som stilles til rådighed. Fordi at jeg får nogle gange, når jeg taler om det, så får jeg nogle gange spørgsmål fra mennesker, som spørger mig, hvad vil det sige? Er patienterne uærlige, eller snyder de, eller hvorfor gør vi det her? Og så er det jo netop det, at jeg så siger, at det er ikke et spørgsmål om at være uærlig, men det handler om, at det simpelthen der er nogle specifikke forståelser, som bliver legitime i mødet, og der er nogle specifikke definitioner og forståelser, som stilles til rådighed, og det er dem, man er nødt til at forholde sig til som patient. Og det skaber også nogle dilemmaer for medarbejdere, det her. Fordi at hvis patienterne lærer at tilpasse sig og udvikle strategier for at blive opfattet som gode patienter, som kan inddrages i behandlingen, hvordan kan deres perspektiver så inddrages, hvis de allerede har ligesom lært det her med at blive gode patienter? Og hvordan kan det gives plads til fortællinger om det at have det psykisk dårligt, som afviger fra psykiatriske sygdomsforståelser, uden at underminere dem, for eksempel via kategorier som manglende sygdomsindsigt. Og et tredje dilemma. Når nogen undlader at fortælle om oplevelser og tanker, som potentielt kunne være vigtige at inddrage i behandlingen, hvordan kan de så få den hjælp, de har brug for? Og jeg kan ikke svare enkelt på de her spørgsmål. Og jeg tror heller ikke, jeg har tid til det. Så jeg vil lade dem hænge lidt. Og så vil jeg sige tusind tak. Og fortsat godt psykiatri. Tak med.